I landsforsøget her i Vinterbyg, der er de delt op i de to retsorter og så de seks retsorter, hvor også vores hybrider de ligger i de seks retsorter. Det er sådan lidt i forhold til teknisk set, hvordan man afprøver dem, for at der ikke er nogen naboeffekt i forhold til en kortstrået sort og til en langstrået sort. Vi kan se, når vi kommer ned til nogle af de seks ret hernede, så er de noget højere. I ser for eksempel forskellen her, jamen der har du en toretsort, og du har en seksretsort, som er lige der, det er højere. Men som vi kan se også, der er jo ikke noget, der er ikke noget lejesæde herude, og de står faktisk rigtig flot. Når vi kigger sådan lidt på fremtidige sorter, så er der mange parametre, som vi skal kigge på. Noget af det, som vi også snakker om tidligere, det er low input. Vi skal have nogle sorter, som på mange parametre egentlig gør det godt, og der er mange forskellige ting i forhold til low input. Nogle af de ting, det er selvfølgelig svampesygdomme og svampetrykket og sorternes egenskaber til at bekæmpe det. Kan vi spare en svampesprøjtning, så er vi jo kommet langt hen ad vejen rigtig godt. Men der er også noget i forhold til kvælstofudnyttelse, fordi den er heller ikke ens på sorterne. Vi kan se her, som vi står i en hybrid her, Vinterbyg, hvor at den virkelig har nogle kraftige rodnet, nogle kraftige planter, som er rigtig gode til at trække noget kvælstof op af jorden og udnytte den kvælstof, der er til rådighed. Det er også sådan en, hvad skal man sige, en low input, fordi at hvis vi kan trække det samme udbytte ud med mindre input, jamen så har vi faktisk gang i noget rigtig godt. Det var fedt, I var med ude på mit hjemmekontor her i landsforsøgene. Hvis vi lige skal se, hvad vi har fået med herfra, jamen, så er det sådan noget som vintersæden her. Jamen, den står rigtig flot. Vi kan sige, at vores sæden her, der står nok rigtig godt, men der er lidt udfordringer rundt omkring i forhold til såtidspunktet og vandproblemerne her i starten af sæsonen. Men alt i alt, så har det faktisk været en rigtig god dag at se lidt på sorterne og hvordan de udvikler sig. Så hvis I kan lide vores lille video her, jamen, så giv os et like, så vil vi prøve at lave lidt flere videoer til jer. Thank you.